Ja, men jeg sagde jo, det var det. Trier. Og du siger, du gav en øl. Trier. Lover vi. Vi vinder 4-1. Det gør vi godt. Og du scorer. Ja, ja. Så er målblokaden færdig. Hvad synes du om kampen? Det var sgu en god kamp. Anden halvleg var lidt sløv, men ja, vi spillede en god kamp og spillede som hold, og vi tog sejren. Gav vi have dig på et kursus i offside? Nej, det var bare fordi, jeg var træt til sidst, tror jeg. Jeg løb ikke offside hele første halvleg. Du står i offside 80% tiden i anden halvleg. Jamen det... Jeg var her nummer to jo. Så prøv at få den nemme ind der. Er der nogen, vi kan rose for i dagens kamp? Jeg synes, jeg stort set alle sammen gør en god indsats for i dag. Men så det er en holdindsats. Der er ikke rigtig nogen, der aftjener andre, synes jeg ikke. Trier, tillykke med sejren og målet. Jo tak, og du giver 0 nu. Det gør jeg i hvert fald. Bare i orden.